YouTube. Hvor nice. Og her spiller vi på min server. Hej, Sara. Og det kan godt være, her lægger den lidt mere, jeg ved ikke. Jeg har tænkt mig at lave nyt wall snart, så Mikkel, hvad har du gjort med ham? Det er min ven. Helt seriøst, han kan tage det. Okay. Okay, prøv at se. Her har vi vores lille hus. What the fuck, min hund? Og vores lille hund. Som jeg har killet, fordi han var slem at kopiere en hjelm. Og ninja en masse. Hey, du må ikke skyde med snebolde på mig. Nødder. Nej, jeg er fejl, ninja. Væk. Du må væk. Du må væk nu. Så skyder jeg bare med det her. Det er dejligt, så kan jeg overleve mere sne. Nej! Hunden, den tak, også. Kasper. Hunden, jeg skyder også med sne, jeg er også hund. Nej, jeg vil lige få matchen. Hallo, lad være med at få hunden ud. Det var heller ikke det, jeg prøvede på. Oh my god, jeg er XY til. Nej, fuck! Mads. Tak. Nej, Mads. Hvor er Mads en dygtig hund. Sæt dig ned. Nej, før! Shit, er du også shit. Hvor er min hund? Ja, den er stukket af. Det er derfor, den hedder Victor, den stikker af. Det er den der. Det er Victors hund her. Nej. Og du var vores yndlingshund. Mikkel, du var vores yndlingshund. Mikkel, du kan ordentligt købe stå op. Snæbolde! Jeg kan ikke lide noget mere. Hacker ham der Master Leash. Nej, det gør han ikke. Han tror, han er bare i spawn. Hallo, jeg har tænkt mig på en video, så skal jeg bruge hack helt alene. På en video, hvor den her kanal, der skal lave en helt alene video med hack på survival. Okay. Fuck her. Ej, jeg skal sgu fandme lige vise jer noget. Optager vi, Victor? Skulle du ikke på survival, vi gør det på din server? På Optager med vi, hack? Victor? Jeg tror lige gerne vil prøve det med hack. Her, der kan jeg gøre alt muligt. Som at, klare. Det her sted må jeg altså ikke komme op. Min private fyrværkerimandsrum. Sådan noget. Okay? Okay, fireway. Boom, så kan jeg se alt under jorden. Tøs, mand. Mads, hvor er du? Der er Mads. Der er... Jeg synes, du kan klare det. Tag dem. Godt. Der står der motherfucker. Jeg er ikke ude af det. Du dør, Mikkel. Ham der. Der må det gøre. Ved du, hvad jeg gør? Nej, du skal ikke teabag mig. Fy for satan, man må ikke teabag. Nej. Fy for satan, mand. Fy for satan, man må ikke teabag folk, altså. Er du gay, Mads? Nej, du er good mode. Godt. Du er good mode, Mikkel. Nej, Mikkel, du er good mode. Nu er jeg giver med, for jeg gider ikke blive bollet af zombier. My snowball! Godt være, du bad heroppe. Heroppe.
Efter den her video, så tror jeg, jeg spiser noget. Okay, nu er jeg fire ishund. Det må du ikke, Mads. Hvorfor? Fordi det har blækspringen deroppe, der drejer det. Okay. Jeg må godt vise. Ej. Sygt støjber. I vil aldrig kunne finde mig. I vil aldrig kunne finde mig. Jeg gemmer mig et sindssygt sejt sted. Og ingen må TP mig. Okay? Min hjerne sitter ned. Jeg er ildmænd. Jeg sidder. Men det er dejligt, Mikkel. Du, jeg bliver jo ikke skadet, bare lige, do you know? Jeg blev helt. Du går hjem. Nej, jeg måske er jeg. Koldstræk til P-hjælpo. Jeg gør det nu. Jeg gør det nu. Jeg tipper til dig, Mads. Ja, okay. Mads, hvor var det, du var? Der. Nej, fuck, jeg har Jeg er her. Men hvor var det, du gemte dig henne? Jeg gemmer mig et sted, som jeg selv har lavet. Hiv op. Nej. Du må ikke gå derop, Victor, har jeg sagt. Hvorfor? Fordi at det er min private fyrværkeri-crafting-rum. Og du sagde? Jamen, det er det faktisk. Jeg kan godt lide at lave fyrværkeri. Fordi det er sjovt. Okay. Så står du bare og killer ham. Ja, okay. Han fortjente den altså også, Victor. Nej, jeg gjorde faktisk ikke. Gjorde han ikke? Det gjorde han ikke. Jeg gjorde ingenting. Jeg tror, det er tæmmebander ham. I et minut skal jeg gøre det. Nej, kan du ikke fortælle mig, hvordan man gør? Nej, jeg gør det lige selv. Nej, kan du ikke skrive det i chatten? Nej, jeg gør det lige selv. Jamen bare prøv at skrive det i chatten bagefter. Ja. Okay, han loser, mand. Men heroppe, der vil jeg altså helst lige Boom! have mine ting for mig selv. Okay, så skriv det i Minecraft, eller i vores chat hernede i... Nej, man skal bare skrive tæmmebander og så mange minutter, du vil. Tæmpband. TMP-BAN. Uden mellemrum, og så mellemrum navn. Mellemrum, hvor mange minutter eller år eller det der. Okay, skråstreg. Skal jeg bare skrive 5, og så M-I-N, eller bare 5 efter navnet? Du skal bare skrive 5 min, og så skal du bare trykke enter. Jeg venter om 40 minutter. En time og 40 minutter. Du er sindssyg. Kom om 2 stik. Færdig. Okay, vi er stadig i gang med YouTube, så det skal vi lige huske, ikke? Ja. Jeg er ikke død endnu.
at jeg har altså lige undbændt. De konkurrence, den første, der dør, har tabt. Jeg giver 0. Den første, der dør, har tabt. Okay, boom, jeg døde først. Du har tabt. Hvor er du, Mads? Hvor er du? Derop! Ked, Mads. Du skal ikke kede mig. Nej, jo, for det er der meningen. Jamen, du skal ikke skrive kæden nede der i chatten, okay? Nej, jeg går bare op til dig og kilder dig. Ja, fint nok. Hvorfor kan jeg ikke flyve? Den er... Hej, Mads. Hej så. Du giver, Mads. Det ved jeg skal jo lave alt det her, ikke også? Crap. Nå, okay, jeg vandt. Ses YouTube. Hallo, YouTube. Yeah. Okay, ses YouTube. Ja, jeg synes